Med Vesterhavet og Thy nasjonalpark som nærmeste nabo, ligger Klitmøller bokstavelig talt på kanten av Danmark. Men er man utkant av den grunn? Utkants-Danmark betyr ofte lukkede skoler, befolkningsflukt og stillhet. Men Klitmøllers historie er blitt omskrevet. Her lever i dag 2 kulturer og 2 generasjoner side om side. Fiskeren og surferen. Den ene med Klitmøller som hjemsted, og den andre som tilflytter. Vannet har de til felles, og kjærligheten til stedet på kanten. Klitmøller betyder utrolig meget for mig, fordi at det er jo her, jeg er født. Og det er her, jeg har været det meste af mit liv. Det er jo det sted, hvor jeg har følt mig hjemme og har fulgt udviklingen. Jeg kan lide at være hernede, jeg kan lide hele atmosfæren hernede, jeg kan lide at komme ud og fiske, og jeg kan lide at have det kammeratskab, som vi har hernede. Det er jo næsten uundværligt i sådan et sted som her. Peter og Jens, de giver vores steg. Det ved jeg. Klitmøller er helt fantastisk og dramatisk solnedgang. Det er vild natur og øde landskaber så langt øjet rækker. Og det er endeløse strande med endeløse surfmuligheder. Jeg er også en af de her tilfælde, der er blevet meget forelsket i byen. Og det skete ret hurtigt. Altså jeg var forelsket i byen lang tid før jeg flyttede herude. Da jeg så endelig fik muligheden for at flytte ud, så holdt det stik. Og mit forhold det er ret tæt. Altså fordi at jeg tror på Klitmøller som et sted, hvor folk kan flytte til, selvom det er beskrevet som udkants-Danmark. For os, der er det her simpelthen Danmarks navle. Og hvordan kan man så være et udkant? Altså udkants Danmark, det er jo alt afhængigt bare for nogle øjne, der ser det. Det er, jeg synes, et eller andet sted, så er det faktisk en hån. Der er nogle københavner, der har fundet ud af, at det er der udkant, og det er langt væk. Og det er jo lidt underligt, fordi hvordan kan de finde ud af, at der er længere fra København til Klitmøller, end der er fra Klitmøller til København? Det er sådan noget, der vi kan godt gå og filosofere lidt over. Så sker der jo den forfærdelige katastrofe for byen her, at man bygger en havn op i Hanstholm, stor, moderne havn, fiskerihavn. Og det betyder så, at der sker noget med strømmen herude. Og derfor så besluttede fiskerne på det tidspunkt, at det her, det går ikke. Så nu flytter vi alle sammen til Hanstholm på én gang. Og lige pludselig, så er der ingenting. Og så alt blev sort. Og vi gik og kigger lidt på hinanden. Hvad gør vi nu? Så der var Klitmøller virkelig på vejen ned. Kålhavej er et område fra Hanstholm og ned til Agger. Det der er helt specielt for det område, det er bestemte bundforhold. Der er meget dybt vand, der går ind til kysten. Og så kysten bøjer i 3 forskellige retninger, hvilket gør, at man har mange muligheder i forskellige vindretninger og bølgeretninger. Jeg kan sige, at hvis ikke de var kommet, så har vi ikke haft en skole herude. Vi har ikke en børnehave haft herude, fordi at kommunen lukker jo alt ude i de her såkaldte udkantsområder. Og det er jo egentlig så besynderligt, fordi når vi er ude på havet, så er det godt vejr, og så kan de jo ikke bruge det. Når det blæser, så kan de bruge det, men så kan vi ikke bruge det, så er vi i land. Så det er jo sådan 2 områder, som kan supplere hinanden fantastisk godt. Jeg bruger byen som en slags base, hvor jeg så tager rundt de her forskellige steder ude langs kysten, hvor jeg surfer. Og det er det, der er så fint ved Klitmøllers geografiske beliggenhed, det er, at du har ikke mere end 15 km ud til 5-6 forskellige rigtig, rigtig gode surfspots.
folk er parat til at flytte hen, hvor de gerne vil være i dag. Og hvor der er nogle vilkår, som man gerne selv vil være en del af.